Stå stille med jeres blaze. Super fint, vær klar til at skifte side. Super fint, stå stille med jeres blaze. Der kommer nye cirkler, få dem ud i kanten. Stå stille med jeres blaze, når de kommer nu her, efter wildfire. Bare stå stille, stå stille, stå stille, stå stille. Godt, og vi er klar til at samle vores kugler. For de sidste dispels afsted. Der kommer ikke flere flames nu, så vi lige dræber væk. Godt. Og klar til, der kommer healers. De kommer lige her ved os. Hold øje med jeres blazes, de ikke rammer dem. Quick nuggets. Gift til de store kolossus, der healer altså langt bag os. Pas på, den er ekstra bred den her. Pas på, at den er ekstra bred. Giv ekstra god afstand til den. Healers kommer i midten nu, så får dræbt de her screamers, der er i midten. Sørg for ikke at ramme med blazes. Der var 2 souls, der døde af blazes. Sørg for, at de ikke kaster på de andre. Vi kan sagtens klare os med 2 souls, der er døde. Super fint. Og nej, det sidste ads. Godt, vi er stadig kørende. Der er nye healer ads. Pas på, at I ikke rammer dem. De healer over i højre side. Super fint. Godt tanks. Det var lige det her sted, hvor jeres sponsor ramte den sidst. Rigtig godt. Støttet klar. Der er healer ads helt på den anden side. Helt over bag os til venstre side. Der kommer nye store ads. Vær klar til at skifte dem. Flyt jer fra den store løb gennem midten her. Få den lidt ekstra bred. Healersne kommer lidt til venstre fra midten. Pas på, at I ikke rammer jeres blaze. Og hjælp med at dræbe de screamers, der står lige ved. Super, at det screamers skal dø. Han lander igen. Og han kommer ned her, så loster vi, sådan, så vi får hele views af den. Vi loster nu. For hele lasten. Godt. Og vi skubber ham ind i næste fase her. Bare sørg for hele afsnittet oppe, det er så fint. Stå stille med jeres blazes. Sørg for at få dispellet af flames, så går vi ind i tredje fase med alle mennesker i. Super fint. Få samlet jeres seeds op.
Seed carriers i løbet af jer. Sørg for at samle dem op. Kom om på blå side. Alle andre går på den anden side, så der er mere plads for os. Godt, kom på blå side med seeds. Sørg for at smide jeres seeds, hvis I kan se, at I rammer med blaze. Super godt. Så begynder jeg bevæge over mod gul. Bevæger mod gul. Jeg popper midt. Skynd jer altså ind. Super fint. Seeds over på blå igen. Som hvis I kan. Bare fortsæt. På ikke at stå i ild. Bare fortsæt, super fint. Skynd jer at komme ud med jeres tornadoer helt ud til kanten, hvis I kan, så de er langt væk fra andre. Skal jeg sige det om 5 sekunder? Yes, hver lige så det er klart. Seeds over til. Og mod gul. Fest bruger sit her. Fest bruger sit. Alle sammen ind. Fået absorbet. Super fint. Seeds ligger over mod blå igen. Pas på frontal. Firestorm. Pas på. Godt. Det skal altid være sådan. Der er klar. Hvorfor er det altid sidste point?